Hej. I dag står jeg sådan som den her, som I har fået mig op på. Så. Ja, så nu må jeg nok så bare hellere til at få det overstået. Hvad skal vi med den her? Vi skal da åbne den. Ja. Hvad gør vi først? Det ved jeg ikke. Vi lægger den ned i vand, så den ikke eksploderer. Nå, vi lægger den ned i vand. Fordi så rører det rundt i hele haven. Og den flyder. Gør den? Ja. Nej. Ja, du må komme tæt på. Hvad? Ja, du skal også tæt på. Nej. Jo. Bare så I ved det. Hvis I ikke er til bræk, så ikke se den her video. Jeg gør klar. Ja. 3, 2, 1, nu. Ja, det skulle ikke lige sådan nemt ud. Hvordan gør du også? Jeg glæder mig. Så. Nej. Du stikker den næste. Så kommer det. Det dufter godt. Det dufter ret rigtig sødt. Hvorfor brækker folk så over det lugter af? Ja, det skal siges, den her den er købt i oktober. Nå, den her købte jeg i oktober og i Sverige. Så her skal I... Ja, den er også. Så her skal I, hvis I skal spise surstrømning, så skal I til Sverige. I Sverige. Sådan, jeg har set på sådan på de sociale medier, sådan, at der er en voksen, der er en far, der er ved at brække sig 3 gange over at spise det. Det er lidt specielt, jeg synes. Så det er bare godt. Og husk at hoppe ind og husk at se den short, jeg har lavet her i morges. Ja. Så tager vi en tid og åbner den her. Dufter bare ikke godt. Det er altså ikke så slemt som jeg Jo, troede. det gør. Ej, også bare vandet dernede. Allerede der var jeg ved at brække mig. Nu skal også smage. Jamen, jeg har ikke noget problem med det. Jeg har mere problem med at få noget. Og så tager vi lige den hurtigt. Ej, der... Seriøst, nu kan jeg se det, og nu lugter det af hulen. Ej,